Hej. Emnet er eventyr, og I skal derfor lære at analysere ud fra aktantmodellen. I er blevet inddelt i 3 grupper, som hver især skal analysere hver sit eventyr. Men her er en kort præsentation af aktantmodellen. Aktantmodellen. Hvorfor skal vi lære aktantmodellen? Jo, man skal lære aktantmodellen at kende, fordi den er relevant i forhold til, når vi skal analysere eventyrgenren. Vi bruger denne model til at opdele vores eventyr i forskellige dele, så vi på den måde kan gøre det overskueligt at forstå, hvad eventyret handler om. Men også hvorfor det ender, som det gør, og hvorfor vores personer gør, som de gør i vores eventyr. Aktantmodellens opbygning. Aktantmodellen består af 6 punkter. Disse 6 punkter er afhængige af hinanden, og sammen skaber de rammerne for vores eventyr. Når man bruger aktantmodellen, så skal man være opmærksom på, at man godt kan starte hvilket som helst sted. Så man behøver ikke at starte med punkt 1, men man kan derimod godt starte med punkt 4. Vi starter dog først med at præsentere vores forskellige 6 punkter. Modellens første punkt er en giver. Som ordet siger, hvem eller hvad er det, der udlover noget i vores eventyr? Hvem er det, der gerne vil give noget? Det er typisk en konge eller en dronning i de klassiske eventyr, som ønsker at give den smukke prinsesse eller en stor guldskat ud. Modellens andet punkt er objekt. Når vi nu før havde en giver, så skal vi jo også have noget at give. Objektet er det, som giveren udlover, altså en belønning. Det er typisk penge eller den smukke prinsesse og det halve kongerige, som kongen og dronningen udlover til den tapre prins. Modellens tredje punkt er modtageren. Igen, som ordet lyder, så er modtageren den, som modtager sin belønning, altså objektet. Får prinsen sin prinsesse eller ej? En god huskeregel er, at hvis subjekt og modtager er den samme person, så ender vores eventyr lykkeligt. Modellens fjerde punkt er hjælperen. Typisk har eventyrets subjekt en hjælper, som igennem eventyret hjælper med diverse prøvelser. Så vores hjælper er dem, som hjælper dem på vej igennem eventyret. Et eksempel kunne være den gode fe eller den tapre hest, som hjælper vores prins til at vinde sin smukke prinsesse. Modellens femte punkt er subjekt. Subjekt vil sige, hvem er eventyrets hovedperson. Et eksempel kunne være prinsen, eller for eksempel H.C. Andersens Den fattige Klodshans, som eventyret jo handler om. Altså er subjekt vores hovedperson i eventyret. Modellens sidste og 6. punkt er modstander. Modstanderen er den i eventyret, som netop ønsker, at vores subjekt ikke skal have sit objekt. Det er dem, som udsætter subjektet og hjælperen for de hårde prøvelser. Det er typisk den farlige drage eller den grimme heks, som ønsker, at vores prins ikke skal opnå sin prinsesse. Det var modellens 6 punkter. Så nu vil vi have gennemgået dem alle sammen. Så gentager vi lige alle punkterne en gang, så vi er sikre på, at alle er med. Og for at gøre det lidt nutidigt, så lad os da prøve aktantmodellen på eventyret Shrek. Modellens første punkt var jo giveren. I Shrek er det den onde grev Farsho. Det er ham, som udlover Shrek, at han kan få sin søn tilbage, hvis han finder prinsessen Fiona. Det andet punkt var jo objekt. Så hvis Shrek finder Fiona, så får han sin elskede sump. Det vil altså sige, at i eventyret Shrek, så er det sumpen, der er vores objekt. Det tredje punkt var modtageren. Shrek ender jo så bekendt lykkeligt, hvilket vil sige, at Shrek, som er vores subjekt, får sit objekt, altså hans sump, hvor han lever lykkeligt til hans dages ende. Princess Fiona, as promised. Now hand it over. Very well, over the deed to your swan. Cleared out as agreed. Take it and go, before I change my mind.
Det fjerde punkt var hjælperen. Hjælperen i Shrek er vores kære forvirrede æsel, som hjælper Shrek med at vinde sin sum tilbage. Det vil altså sige, at æsel er vores hjælper i eventyret. Never fear, for where there's a will, there's a way, and I have a way. I guess it's just my animal magnetism. Oh, come here again. All right, don't get all sloppy. No one likes to kiss ass. All right, hop on. And hold on tight. I haven't had a chance to install my seatbelt yet. Modellens femte punkt var subjekt. Subjekt var jo hovedpersonen. Det er sjovt nok Shrek i selveste eventyret Shrek. Modellens sjette punkt var modstanderen. I Shrek er modstander den samme person som giveren. Det her er igen den onde grev Fasho, som udsætter Shrek og æsel for de mange prøvelser. That's enough. He's ready to fall. Run as fast as you can. You can't catch me. I'm the gingerbread man. You're a monster. Så i den her film har vi altså lært, hvad arkitentmodellen er, og hvordan vi kan bruge den. Altså hvad den indeholder, og hvordan vi kan bruge den, så vi kan overskueliggøre vores eventyr, og på den måde bedre analysere dem.